Dorte er 49 år og bor i et bofællesskab her i Vordingborg. Det har hun gjort i lang tid, og Dorte har erhvervet en hjerneskade i sin meget tidlige barndom, og den har gjort, at Dorte ikke har noget talesprog. Dorte har kommunikeret med en light writer, som er en lille maskine, hvor der var et tastatur, hvorpå hun skrev. Selvom at Dorte er god til at stave sådan nogenlunde, så var det svært for hende alligevel at stave, og det var svært for andre at læse, hvad der stod. Og derfor var det en udfordring for Dorte at kommunikere med andre, fordi det var faktisk næsten kun personalet eller hendes familie, der kunne forstå, hvad hun skrev. Så tog vi kontakt til Videnscenter for Specialpædagogik, som var dem, der havde hjulpet Dorte i gang med lightwriteren. Og tiden var i mellemtiden blevet til, at man nu bruger iPads med et skriveprogram, Predictable, og det foreslog man, at Dorte skulle have. Så var overvejelsen, om Dorte hun ville kunne bruge det på en iPad. Det gik rigtig godt. Hun bruger det, når hun skal kommunikere med sine familie, når hun skal kommunikere med sine pædagoger, når hun skal kommunikere med sine venner, så skriver hun. Maskinen kan også læse op. Den kræver, at det er stavet godt, men det er nemt for de fleste at aflæse, fordi det er et fint tastatur eller et fint tekst, der kommer frem og gør det meget læsbart. Og så har det system den fordel, at det foreslår ord, så Dorte hun kan lynhurtigt komme frem. Hun behøver ikke skrive hele ordet. Den foreslår et ord, og det kan Dorte så tage ned. Og derfor kan hun nemt holde gang i en samtale og få skrevet meget længere sætninger, end hun kunne tidligere. Det har betydet meget. Hun kan nu mere selvstændigt kommunikere med sin familie. Hun kan skrive til sin bror i Australien. Hun kan skrive med sin mor, få billeder retur og følge med. Og vise os andre og involvere os i, hvad der sker. Og vi skriver til familien. Hun kan finde opskrifter. Dorte elsker at lave mad og kan godt lide at finde opskrifter. Det finder hun også på iPad'en. Finder billeder og er god til at anvende det som udgangspunkt for den madlavning, som hun laver. Det har absolut gjort hende gladere. Hun synes, det er en stor frihed at have iPad'en. Hun bruger den til mange ting, også til underholdning. Hun er blevet superbruger af iPad'en.